Alt for mange har ikke sikret deres IT-udstyr godt nok mod tyveri. Men det opdager de først, når indbruddet sker, og hverdagen ramler. SG Laptop Safe er markedets bedste sikringsskab til opbevaring af IT-udstyr på skoler, institutioner og i virksomheden. Skabet er udført i stål, forsikringsgodkendt og udviklet i Danmark og findes i 4 forskellige størrelser. Laptop Safe leveres med elektronisk kodelås, pengeskabsnøgle eller opkobling til eksisterende adgangskontrol. Vælg frit det låsesystem, der er mest praktisk for dig. Specielt designede laptophylder gør det nemt at tage IT-udstyr ind og ud af skabet, mens beskyttende filtunderlag skåner udstyret i dagligdagen. Hver laptophylde har plads til 8 enheder, fordi de stopper højkant. Det maksimerer pladsen i skabet og modvirker overophedning. Stil din computer i skabet og tilslut ledningen, så er den opladt og klar, når du har brug for den igen. Alle ledninger kan stribes fast, så du undgår, at de kommer i klemme. Det sikrer, at opladerne til IT-udstyret ikke kortslutter og bryder i brand. Samtidig ser skabet pænt og ordentligt ud, også indvendigt. Det er ikke alle lokaler, der har god belysning. Derfor har du mulighed for LED-lys i Laptop Safe, så du kan få overblik over indholdet, selvom dit skab står i en mørk krog. Computer og tablets afgiver varme, når de bliver opladet. Det går ud over deres levetid. Men indbygget ventilation sørger for at holde temperaturen nede, så udstyret holder længere. Det springsikrede låsesystem går i baglås, hvis tyven forsøger at omgå det. Og en sikkerhedsplade forhindrer tyven i at ødelægge låsen med værktøj. Det beskytter IT-udstyret effektivt mod indbrudsforsøg. SG Laptop Safe er indbrudssikret og godkendt efter den svenske SSF 3492 standard. Det betyder, at du kan tage hjem fra arbejde med ro i maven. Og større vished for, at din computer stadig vil være her i morgen.